Franzose, all can be skin will. Er liegt Palma, mein Eckes Ah!
Thank you.
Bist du wahr, wes jai pa?
Die Welt ist mir und die Luft mir, die Grüne.
ein Vulkan. Gratuliere. Du som så klog, hvordan skal jeg håndtere hende? De skulle du have tænkt på, før du giftede dig. Snart katedralen står færdig, tager jeg afsted. Vil du forlade os? Men hvorfor? Fordi mit liv er for godt. For godt til visken i mørket, til stjålet. Thank you.
Oh!
Ich werde kvinde kaffeili deinem Mann.